Okay, jeg har fået skaffet mig det Sharpness 3 sværd. Det har også kun taget mig en halv time. Slet ikke fordi, at det er pisse lang tid. Det har kostet mig 21 levels at lave det sværd. Det der. Men den her base her, den kommer vi til raid på et tidspunkt. Fordi jeg er ingenting i den, kan I se lige der. Og mig og engelsk gamer 1205. Vi vil så raid den. Ja, vi ved sgu ikke helt hvorfor. Men grund til at slette alle mine videoer, det er, at jeg ved det sgu ikke helt. Men jeg begynder at lave nogle nye igen. Måske var det lidt fordi, at nogle af dem, de ikke var i fullscreen. Jeg tror faktisk, det måske lidt var derfor, det kan jeg ikke engang huske. Men vi kaster, og vi tager den. Men det er den server, som Brian from Denmark og dem der, de laver fra /F show Cowkill, som I kan se der. Men han er så ikke online eller noget. Jeg sidder bare lige og spiser lidt. Ikke nogen ting. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder. Men nu skal vi spørge om der er nogen, der sælger TNT. Når han på udopsavn shout. Nogen, der sælger TNT. Det håber vi da. Og i dag er det tirsdag. Og så skal vi kan lige så godt farme egentlig. Og vi nakker også lige det. Og det her. Eller det farmer vi da ikke, det her. Det beholder vi der på. Men ja, som sagt, så har jeg ingenting i faction, og ja, hvorfor så ikke nakke den? Det kommer også på en video, hvor vi nakker dem totalt. Hej YouTube. Jeg sidder og spiller lidt Minecraft faction. Vi skal til at gå herhen. Ej, I skal lige se vores ting. Det er vores ting. Vores gode ting. Vi har nogle hopper og sådan noget. Og grunden til at jeg har det her, det er fordi, at når man fisker, så kan man risikere at få det. Risikere det. Det lyder forkert. Man kan få det. Men ja, man kan få det. Man kan få det. Man kan få det! Der var lige læk. Men vi skal lave noget svært. Og jeg laver tilbage. What the fuck. Jeg vender tilbage, når jeg lige har fået Sharpness 3 sværd. Så giver vi. Hej. Og ham der ejer faction og alt det.
Nej jo. Eller en Facebook-side. Som der kommer link til nede i description. Hunting for the win. Som I kan se, så skyder jeg rimelig godt med bue, synes jeg selv. Nu skal vi lige nakke den her. Og den her. Nej, den ramte vi sgu ikke engang. Måske er jeg faktisk ikke engang så god længere. Der ramte vi i hvert fald. Og der ramte vi ikke engang. Der ramte vi. Okay, det gør vi her i hvert fald. Det var i hvert fald ring. Det var egentlig også fail. Jeg hørte hits. Ham der raider ham der dem der, tror jeg. Next break. Nu siger vi sikkert, du kan lige så godt bare bruge dit Champions 3 svær. Så siger vi bare, ja, det kunne jeg lige så godt, men jeg gider faktisk ikke. Og der skal Peter lige hej. Skal vi lige se hans færdig som skråstrej show camper. Ham der han er i gang med raid. Nå. Nu rammer jeg den her. Jeg stopper lige optagelsen hurtigt. Okay, så er vi tilbage. Så vi lige prøve at join Teamspeaking. Det tror jeg vist nok lige vi skal. Ja. Skru lige. Skru live. Home. Nej. Nej. Connected. Channel switched. Jeg tror lige min mor vil komme. Det vil ikke være særlig godt. Okay, 2 sekunder. Der er masser af YouTube. Jeg er tilbage. Men jeg vil bare sige, at det her bliver en lille kort episode. Og så vil jeg sige tak. Det var her, det var det for i dag. Men at jeg også er i gang med at få lavet en intro. Men I må selvfølgelig gerne lave en til mig, hvis I gerne vil. Så, men hej. Og farvel.